hej og velkommen til min video. Som I ser her, så har vi lige Rasmus og Niklas. De sidder lige og tumler lidt med Balder. Og så har vi Laura, hun sidder og spiller hvad? Adopt Me, eller hvad? Rolig nu. Hvad var det, du sagde, du spilte? Jeg ved det ikke, hvad det er. Ved du ikke, hvad det hedder? Kan I begge to finde ud af, hvad var det, du kaldte det, Rasmus? Twerke, eller hvad var det, du kaldte det? Det vil vi gerne se. Så tager vi lige Balder ud. Lige tag Rasmus, lige tag en trekant ud af vinduet, og så lok ham ud i gangen. Okay. Og Laura måske også twerke som. Nej. Jamen, det glæder vi at se. Ved du ikke, hvad det hedder, det der, du spiller og laver? Er det bare Roblox? Ja. Okay. Sammen med nogen, eller bare dig selv? Jeg går nu med en fejl snude her. Jamen, du skal ligesom lige snude. Gå med en foran ham, og så hive ham ud. Det der, det gider han ikke. Han har han regnet ud, at det er bare det, du gør. Laura, går du ned i hænderen, og så sætter han foran ham. Nu skal vi lige vende op. Nu skal han lige vende op. Så hen viser ham, at du har den. Og så hele vejen foran ham ud. Helt andet i snuden af ham ud. Hvad skal I lave? Hvad skal I lave? Hvad laver I lige? Vi laver Batman. Hvad betyder det, Lars? Det er bare et trick, man. Er det så, man gør det? Ja. Ja, 2 sekunder. Hvor skal du nu hen? Du skal bare blive her. Så kan du lige skynde dig at gøre det her. Åh, nej.
Tør du ikke det? Laura, du skal ikke hoppe op i sofaen. Nu kommer han vist tilbage. Kommer du tilbage? Hvorfor sidder du dernede? Skøger unge. Hvad hedder den melodi der? Det er bare nej. Nå. Nå. Er der et ekstra nummer eller hvad? Er der et ekstra nummer eller hvad? Vi vil gerne have det. Så skal Rasmus, du står bare. Laura, du skal ikke stå heroppe. Jeg kan ikke finde ud af det. Rasmus, pas nu på. Du siger jo, du går ind i skolen, så får du lus. Jeg var helt... Var ikke det, du sagde i går? Ja. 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 Nå, har I mere at vise? For så har vi nemlig slået videoen af. 1, 2, 3, 4, 5! 1, 2, 3, 4, 5! Hvor mig? Nej, det gider jeg ikke lige sige nu. Slut videoen af. Farvel og tak for dig. Farvel. Og hvad plejer du mere at sige? Tak for din tilmøde. Og hvad mere? Husk bag, hvis du har det på plasten. Husk at abonnere. Og like. Eller... Og subscribe. Og like. Og like også lige til min kanal. Tak. Også til min. Læg den i beskrivelsen. Ja. Møgen, vist øjen. Ja.